Nu er jeg simpelthen nødt. Jeg skal have fat i den mand. Tag noget, Michael. Okay, hej Michael. Ved du hvad, Michael? Nu skal du høre her. Jeg sidder oppe på mit kontor, og der er noget, jeg er nødt til, skal jeg have sagt til dig. Hver eneste gang, jeg møder dig, så snakker du om Sindal, og du snakker om din mors flæskesteg, og du snakker om Sindal mig her, og Sindal mig der. Ved du hvad, Michael? Nu skal du simpelthen se efter at få købt et hus til dig og Maria, og til Johannes, og til jeres hund, og hvad jeg ellers har, fordi du får jo ikke fred i dig selv, inden du får det gjort. Så kan vi ikke bare aftale det? Det synes jeg. Fordi det andet her, det holder jo ikke, Michael. Det ved du også godt selv. Okay. Du kigger på det. Kan du have det rigtig godt. God dag til dig. Hej. I 2002 forlod jeg jer. Jeg flyttede til storbyen og efterlod min hjemegn. Konsekvenserne havde jeg ikke turde forestille mig. Siden da er det endda gået så vidt, at selv kommunen er blevet nedlagt. Det er jo blevet til en børnehave. Jeg påtager mig skylden for de dårligdomme, det har medført. Og jeg vil gerne oprigtigt sige undskyld. Undskyld! Jeg har svigtet jer. Nu retter jeg op på fejlen. Make Sindal great again. Return to sender. Return to sender. Return to sender.